Der er særligt et par af derude, der virkelig imponerer mig. Anne, Michael, Frans, Kim. Jeg troede, den danske nationalsang var et fuldendt værk. Men nu kan Odense lærer godt pakke sammen, når jeg hører Jørgens nationalsang. I skal have nogle tips, og som de første, en personlig gave. I ved jo virkelig noget om musik, så der er koncertbilletter på vej til jer. Og så har Jørgen jo fået sin egen efterskole her. Jørgens efterskole. Det er jo genialt. Mads, Heine, alle I andre rødder. I er format. I har bevist, at mit navn det borger for spidse kvalitetsundervisning. Men hvad er kvadratroden af Jørgen? Hvor kan I tykke på den til nogle af mine tips? Men det er fint. Se så bare komme afsted. Victor Ebbesen. Jeg kan lide din videodemonstration af den nye møntfod Jørgen. Hold gang i seddelpressen for mig, knægt. Du er et finansgeni. Du skal have nogle tips. Og til tøserne, Jeanette og Sara i Korsør, der kan jeg bare sige, flot benarbejde, piger. Jeres støtte har bragt mit eftermæle meget tæt på udødelighed. Der er tips på vej til jer. Steffen, Bjørn og Simpson-fan. Jeres Jørgen knallertriv, den slår gnister i asfalten. Der er chips og fældrens på vej til jer.